Jonas Gemmer, debut fra start i Superligaen i dag, det må være noget af en speciel følelse. Ja, altså, jeg står med en meget speciel følelse her. Altså, det var kæmpestort at løbe ind på MCH Arena, og med de fantastiske fans, vi har, det var stort. Så du blev taget rigtig godt imod, kan jeg regne ud. Hvordan synes du, du gik ind på banen? Jeg synes egentlig, jeg prøvede at bidrage med det, jeg kunne bidrage med, og løbe en masse meter, og fik spillet nogle fine bolde, og man skal selvfølgelig lige vende sig til niveauet og tempoet, men jeg synes, jeg faldt rimelig godt ind. Det holder lidt hårdt i dag, må man sige, men I besejrer FC Nordsjælland med 2-1. Hvordan kan det være, det er jer, der hiver den hjem? Jamen, jeg synes, efter det første kvarter, der spiller vi sådan fint, der ligger vi godt pres på dem, og så har vi lige en halv time, hvor det går lidt ned, og presset svækker lidt, og så efter, når anden halvleg kommer i gang, der kører det bare, og presset sidder der. Og så er vi jo bare, har vi den vindermentalitet, der gør, at vi vinder os nogle af kampe her, tætte kampe, og hiver dem hjem. Og Jonas Gemmer, han må vel selv have fået smag på mere Superliga-fodbold nu? Ja, helt sikkert, helt sikkert. Nu må vi se, jo. Jeg har lov til at håbe og drømme om det. Skal bare blive ved med at udvikle mig, så skal det nok komme på et tidspunkt.